Velkommen til Lindgrens Hus i Bellakvarter. Lindgrens Hus består af 230 nye lejligheder, fordelt på 2-4 værelser og helt op til 140 kvadratmeters bolig. Boligerne her er klar til indflytning den 1. november, og nede i stueetagen, jamen der kommer butiksliv, så det her det bliver det nye centrum i Bellakvarter. Boligerne ligger i centrum af alt, hvad man har brug for. Metro til den ene side og snart butikker til den anden. Vi er tæt på Amager Fælled, aktivitetsstedet med basketballbane og en sjov legeplads til ungerne. Der er kort afstand til byparken med både fodboldbane og volleyballbane, og der er nem adgang til P-hus. Indretningen er virkelig veldisponeret hele vejen rundt i ejendommen. De lyse elementer og det lækre design indbyder til hygge i det store køkkenalrum. Boligerne er opført i gode materialer og med gode hårde hvidevarer, som blandt andet inkluderer opvaskemaskiner og vaskefaciliteter. Som du kan se bag mig, så er det stadigvæk lidt af en byggeplads. Men herover i den mørke bygning, der åbner to restauranter og en kaffebar i marts og april. Og her i stueetagen af Lindgrens Hus, der åbner der Netto, Føtex Food, apotek, café og flere til lige efter indflytning. Hvis du kunne tænke dig at høre mere om projektet her eller komme ud og se vores prøvebolig, så gå ind på bellakvarter.dk eller ring til os på 33 33 03 05. Vi ses.